deres call sign kalder ind og siger contact ID, wait out. Ja, da jeg lander i Afghanistan på hold 6 i sommeren 2008, der er den her trend jo sådan, så småt ved at sprede sig. Hold 5 havde haft nogle episoder, hold 4 ikke så meget, men det tager virkelig meget til, da vi lander der i august. Og som ingeniørofficer er det naturligt, at det er mig, der får lov til at sidde med sagsbehandlingen af de her vejsidige bomber, og hvad kan vi gøre ved dem? Hvordan kan vi være på forkant med det? Hvordan kan vi helst undgå at ramme dem med vores biler? Og en af dem er uddannelse. Ikke? Altså, det er jo det der med at få nogle soldater ud og gå foran infanteristerne, eller uddanne infanteristerne til selv også at kunne varetage opgaven. Desværre, og det kan jeg jo sige nu, desværre så mister vi 6 soldater på hold 6, og alle 6 er på baggrund af vejsidige bomber. At sidde inde i en stab, og jeg var jo afsted som stabsofficer, og sidde og skrive de rapporter, der skal hjem til Danmark, omkring hvad der er sket, hvordan er det sket, hvad kan vi gøre bedre for at undgå det næste gang? Det var, jeg siger, december 2008 var ikke den sjoveste måned i mit liv. Vi havde en rigtig træls ind den 5. december, og så havde vi en igen den 19. december, hvor vi mister 3 soldater. Og lige præcis den der episode, den 19. december, der sad jeg og var ved at forberede og lægge sidste hånd på den aftenbriefing, jeg skulle give til staben, og der hørte vi bare det her kæmpe brag. Og det er virkelig stort, og vi sidder bare inde i toppen, vi kigger bare rundt på hinanden og siger, hvad var det? Og jeg kan huske, at jeg løber ud af tungen, for der begynder at lyde geværskud også. Deres call sign kalder ind og siger, contact ID, wait out. Og så ved man godt, at nu sker der noget. Og det jeg oplever, det er, at alle i det der talk, og der er både briter og danskere, de stopper bare med at arbejde. De begynder bare at lytte. Det, der er vigtigt nu, det er den radio, der står og er helt stille. Og den tid, der går fra vi hører contact ID, wait out, til der kommer noget, der minder om en situationsmelding. Altså, det føles som år. Men vi sidder derinde og siger, godt, vi har sådan et chatprogram. Watchkeeper, melding til Task Force Hellmann. Men har vi noget, vi kan få i luften, der kan kigge på det? Det var der ikke. Der var ikke noget luftbillede, så vi beror os på det, der kommer ind på radioen. Og jeg kan bare huske, at jeg løber ud af toppen, da den er kommet, fordi det begynder at knitre derude fra skudovergangen. Løber ned. Vi har en trappe stående cirka 15-20 meter op til taget på hele det kompleks, toppen er i, løber op og står og kigger ud mod nord, og det er jo ikke mere end, 2-3 km fra lejren. Og jeg kan bare se lysbord på himlen. Ned hen til toppen, venter bare melding fra føreren derude, og så kommer man, er I i kamp? Nej, vi er ikke i kamp. Det er ammunitionen i PMV'en, der er tændt. Og så er det, meldingen kommer, at der er desværre 3 omkomne, og vi skal tage i gang med at få styr på det derude. Det er bare det er den længste nat, jeg nogensinde har haft. Og så skal vi til at sidde og skrive rapporter hjem, og så får man lige lov til at genleve det hele en gang til. De kommer ind, vi får en snak med de enkelte, vi debriefer dem, hvad skete der, hvad gik der galt. Fortæl noget mere om det, hvor var du henne, og få tegnet det hele, og få skabt det der overblik, som skal, når man ligesom skal have meldingerne hjem til Danmark. Et, fordi at der er nogle medier, der står og presser på, hvad der sker, ikke? Og der er jo også i sidste ende nogle pårørende, der skal have besked om det her. Det er jo ikke, altså... Det var frygteligt. Når man sidder der og laver de der rapporter, som skal hjem, så kan man, og jeg kan huske, jeg fik det virkelig skidt her i december i år, for der er det 10 år siden. Og der kunne jeg mærke, at det rørte mig rigtig, rigtig meget, at de bare var forsvundet. Så den eneste årsag til, at jeg lander som menneske efter ISAF hold 6, det skyldes min stabschef. Oven på alle hændelserne, hele december, Der kan jeg mærke, og det vil jeg ikke indrømme, men jeg arbejder bare, og jeg er sgu meget positivt og glad menneske, så, og der kommer Peter Nielsen, nuværende chef for sergeantskolen, til mig og siger, Anders, psykologen er her, og du skal over og tale med Anne. Så tænker jeg, ej Peter, det er sgu ikke nødvendigt, jeg har det godt, og jeg er lidt travlt, men jeg skal nok klare mig. Men han tvinger mig derover, og hvad jeg tror, der er en halv times samtale med Anne Lillelund. Jeg tror, det bliver til 3,5 timer. Den episode i dagene mellem jul og nytår, tror jeg er kraftigt medvirkende til, at jeg rent faktisk kan lande i Danmark og få en velfungerende hverdag ud af det. Altså, det og så kollegastøtte og kammerater, som alle sammen har været udsat for det samme, og som man kan kramme, og som man kan græde ved, det er så meget medvirkende til, at vi flytter os som mennesker. Og at
man kan lægge det fra sig. Det er aldrig rart at lægge sådan nogle hændelser fra sig, men det kan man godt. Men de dukker stadig op. Og det gør de også nu. Og så kan man jo sige, jamen jeg, igen som jeg sagde før, jeg kendte dem ikke personligt, men det rammer mig så afsindigt hårdt, at de ofrede sig. De vidste, hvad de gik ind til. Jeg ved, hvad jeg går ind til. Men der er nogle efterladte hjemme i Danmark, som jo hvis lige var blevet revet i stykker.